Jeg synes, at vi hele tiden som forældre kritiseres af medier og aviser omkring vores opdragelser. Du har ganske ret. Medierne er i det hele taget hårde ved forældrene. Hver gang der er noget galt med unge mennesker, så sender man bolden videre til forældrene, som jo har opdragelsesansvaret. Men lad os lige slå fast, det er bestemt ikke alle forældre, der ikke opdrager deres børn. Hovedparten af forældrene opdrager deres børn rigtig, rigtig flot, så der er helt klart et ansvar i medierne om at finde situationer, hvor der bliver gået hærværk eller noget andet vold, så får hele den danske ungdom at vide, at det er dem, det er galt med. Hovedparten af unge mennesker klarer sig rigtig godt, så du har ganske ret. Forældrene kritiseres mange gange urimelig hårdt.